En kontakt- og berøringsseance er et planlagt forløb. Dagplejeren har lagt et tæppe ud. Det signalerer, at nu kan barnet lege en kontaktleg med den voksne. Imens må de andre børn vente, og seancen varer kun nogle få minutter, men skaber velvære og glæde hos barnet. Der er altid kø til denne aktivitet. Børnene slapper af og profiterer af den tætte kontakt i en til en, som de får med deres dagplejer. Berøringerne kan være meget bløde, eventuelt med pensel, men også fastere og direkte berøring, som ses her i kontakten med voksne barn.